December er jo de varme drikkes måned, og der kommer gløggen jo nok ind på en klar førsteplads. Og jeg kan bestemt også godt lide gløgg, men derfor kan man jo godt have lyst til at prøve noget nyt en gang imellem. Og der har polakkerne et bud. Grzane Piwo. Jeg beklager, hvis jeg ikke udtaler det helt korrekt. Men det er en varm drik baseret på øl. Ja, du hørte rigtigt. Varm øl. Lyder det ikke interessant? Jeg synes simpelthen, vi skal se at komme i gang med at lave sådan en og få smagt på den. Og vi skal bruge noget helt almindeligt pilsnerøl, appelsiner, en citron, et stykke frisk ingefær, flydende honning, kanelstænger, kardemommekapsler og nelliker. Jeg presser 1,5 dl appelsinsaft. Og skære 5-6 tynde skiver ingefær. Og så kommer jeg, hvad der svarer til 2 flasker øl i en gryde. Jeg kommer appelsinsaften ved. Og ingefærskiverne. Og kanelstængerne. Og 4-5 kardemommekapsler. Og 4-5 nelliker. Og 2-3 spiskefuld flydende honning. Jeg blander lige. Og så kommer jeg 2 skiver appelsin og 2 skiver citron i. Og så varmes det hele op og simrer roligt i 5 minutter. Og så lader man det trække i yderligere 5 minutter. Så sirer man det, og så er drikken klar. Hæld den i varme faste glas. Kom en skive appelsin i hver. Og et stykke kanel. Og nu skal vi smage. God balance mellem det der let bitre fra ølet og syren fra citrusfrugterne og sødmen fra honningen. Rigtig god drik til en kold dag. Ja, det var så en alternativ varm drik til kolde dage. Jeg havde altså ikke smagt den før, men jeg må sige, at den kunne jeg godt finde på at lave igen. I morgen skal vi en tur i det søde køkken og lave noget meget lækkert. Så husk at klikke ind på kanalen fra kl. 18. Ha' det godt så længe. Hej.